du ind i stuen eller noget? Ja, men jeg kendte den. Men... hej Laura. Jeg er oppe i Lauras seng. Der er både lige videoen, men nu skal vi hen på bærværelset og proppe masser. Og jeg propper det toiletpapir i. Jeg visker det lige noget. Jeg tror, okay. Det er det, jeg får. Okay, så farvel. Nu er det Laura den her gang også, der propper noget toiletpapir i. Det er lidt. Åh nej, nu kommer Karl. Karl, du må gøre den med, bare du ikke leger i badeværelset. Nu skal jeg prøve noget. Jeg prøver bare at stille ud. Det skal være nemmere at proppe toiletpapir i. Jeg skal lige på mit arbejde, hurtigt. Min tur, jeg skal også lige hurtigt. Bolle her. Rødplads. Rødplads. Godt. Jeg går ned på arbejde. Hej igen. Jeg prøver lige nu mere til den plade. Men nu skal jeg mest altså ud. Jo, måske kan Laura et øjeblik. Hov, kan vi lige just lige vise den her. Okay, Laura klapper, og så stopper jeg videoen. Så skal jeg okay, vi skal lave noget. Stop. Ja, det skal vi lave, ja. Okay, kom, vi skal stå op. Og der er stedet. Pas på! Nej, der kommer et monster. Okay, kom, vi danser en 3, 2, 1, stop. Don't talk to me, lose me, never be like oh. Tolly. Og der er en, der hedder Rega Badashi, der var ude, nej, der kommer et monster. Nej! Du har mit hår. Gjorde jeg? Nå, jeg er lille, bitte så lille her. Og Karl er så lille. Men nu er der 60 dage senere. Vores fødselsdag. Og ja, vi er lidt små stadig. Så det er vores fødselsdag. Og vi er 22 år. Det er hende også begge er 19. Ja. Skal vi... Okay, jeg visker lige. Nej, ikke noget endnu. Ja. Okay, vi gør det. Vi skal lige hen på et eller andet sted. Er Laura bag ved mig? Kan du lige vinke, Laura? Godt. Hende skal lige nå imens. Men et øjeblik. Laura lige aftalt, at vi ikke skal spille klaver. Hende aftale, at vi skal op på trampolinen. Og I skal også se, at vi spiser aftensmad ved bål. Det gør, Laura? Men vi skal lige først på trampolinen, okay? 2 minutter senere. Videoen er færdig. Nu skal I til næste, hvor vi er på trampolin og laver tricks og bytter mere filme. Farvel! Det var en god video. Subscribe, hvis I synes, den var god. Hvis lærer er her, så skal I bare sige, at det var den samme, okay? Farvel!